NovoCoat Industrial producerer specialløsninger til overfladebehandling til professionelle kunder og det private marked. Virksomheden har netop investeret 20 millioner kroner i en ny produktionslinje, hvor produkterne kan tappes i mange forskellige emballagestørrelser. Investeringen er sket for at imødekomme den stigende efterspørgsel og for at sikre et bedre arbejdsmiljø. Det er led i at optimere vores produktion, især nu her, når vi er begyndt at levere meget til butikker i små emballager. Vi har lige bygget nye blandekar, og alt det, vi kan producere, det skal også tappes. For enden af den nye produktionslinje står et nyt og fleksibelt robotanlæg, som kan palletere spande i størrelser fra 2,5 til 20 liter. Og Jakob Hinkjær vurderer, at det vil være svært at opnå den ønskede kapacitet uden at automatisere. Ja, så har det været noget mere vanskeligt. Så har der i hvert fald stået 3-4 mand mere herovre og skulle tage spanden af og foliere og så videre. Jeg tror ikke, at vi har kunne følge med, hvis vi ikke har haft et robotanlæg. Robotanlægget blev oprindeligt bestilt, så det kunne palletere 8 produktvarianter. Men allerede inden det blev leveret, ønskede NovoCoat at udvide til 16 varianter på grund af efterspørgsel fra nye kundegrupper. Efter opstillingen af robotanlægget er yderligere 4 produkter indprogrammeret, så det nu palletterer i alt 20 forskellige varianter. RoboTool udviklede 3 forskellige typer gribeværktøjer, så de mange produktvarianter kan håndteres i forhold til cyklustiderne. Vi vælger en emballagetype, og så finder robotten selv ud af, om den skal skifte værktøjet, eller om den bare skal beholde det værktøj, den har i forvejen. De 3 værktøjer er placeret i et værktøjsmagasin inde i robotcellen. René Skøtborg, som er projektleder hos RoboTool, fortæller, at netop den fleksibilitet er fordelen ved et programmerbart robotanlæg i forhold til en traditionel palletteringsautomat. Når spandene kører ind i robotcellen, rettes de op, så de står rigtigt på transportbanen. Herefter løftes de af det specielt tilpassede gribeværktøj i sæt af 2, 3, 4 eller 6 spande ad gangen, afhængig af størrelse og vægt. Gribeværktøjet kan også håndtere tunge løft, som eksempelvis 4 spande af 20 liter på én gang. Spandene stables på pallen i et mønster, som er bestemt af den indtastede produktvariant. Robotten lægger også pap imellem lagene af spande. Når pallen er fyldt, bliver den kørt hen til en fuldautomatisk folievikler. Samtidig leverer pallemagasinet en ny palle ind i robotcellen. Der er plads til 4 færdigpakkede paller, som kan hentes med gaffeltruck. Medarbejdernes arbejdsdag er blevet mere effektiv og mindre belastende med det nye anlæg. Det har gjort det væsentligt hurtigere og lettere at administrere, da vi hverken har tunge løft samt et meget bedre flow i forhold til manuelt arbejde. I forhold til arbejdsmiljø, så har vi faktisk ingen belastning i dag, hvorimod hvis vi skulle stå og håndtere 15 liter spande i løbet af 1 minut, 7 timer, det er jo ikke nogen, der går til. Hos fabrikschef Jakob Hinkjær er konklusionen, at det godt kan betale sig at investere i robotløsninger, fordi tilbagebetalingstiden er inden for rækkevidde. Det tjener hjem på 3-4 år. Du sparer cirka 2,5 mand ved at have robotanlægget.